Goddag. Vi står nu her på GIV. Det er Gymnastik- og Idrætshøjskolen i Viborg, hvor der er blevet opført en rigtig flot skulptur. Og den er blevet opført af en meget kendt skulptør, der hedder Laurits Ivar Ernesen. Og den er blevet opført i 2012, og den har simpelthen kun modtaget roser siden den er blevet bygget. Og som man kan se, så er folk ellevilde med den. De har lyst til at alle går hen og slikker på den, eller lige går hen og lige krammer den, fordi den skaber simpelthen så meget glæde her på Gymnastik- og Idrætshøjskolen i Viborg. Selv forstander Claus Bo Andresen har udtalt, at han aldrig har set noget smukkere, og at han ville ønske, at den ikke var bare lavet i sne, men at den simpelthen kunne måske skæres ud i granit eller andet materiale, som ligesom kunne sørge for, at den her skulptur vil blive foreviget på stedet, og ligesom blive et symbol på GIV efterår 2012. Men altså, det er Laurits Ivar Ernesen, som vi er meget, meget glade for har bygget den her skulptur. Tak skal du have. Kick his balls! I really like kicking balls. Oh, shit! Oh. Hey! Hey, there are balls going everywhere! Oh. Tak. Tak, Laurits. Tak. Tak. Hej.